Og vi skal behandle Julies læber. Julie har fået behandling før, hvis du slapper i underlæben. Ja. Det er egentlig ikke en læbeforstørrelse, vi laver. Selvfølgelig forstørrer vi læben en lille smule. Men det er også bare for at vedligeholde det resultat, Julie har opnået med de tidligere behandlinger. Man får bedøvelse på cirka et kvarter. 20 minutter inden behandlingen, så kan man næsten ikke mærke noget. Selvfølgelig kan man mærke, at det spænder lidt. Det er meget begrænset, hvad der er ubehag til behandling.